og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave en dag i stalden med mig. Bare for at I kan se lidt mere af min hverdag og hvad jeg går og laver. Og ikke fordi der sker noget sådan synderligt spændende i stalden. Det er bare en helt almindelig hverdag, hvor jeg skal ud og passe mine heste og lave noget hyggeligt sammen med dem. Så det vil jeg egentlig bare tage jer lidt med til. Og håber det bliver hyggeligt. Så ja, jeg vil lige hoppe i noget ridetøj, og så skal jeg ellers bare ud til stalden. Har I fået ballen for jer selv igen? Hvad? Nå, hej. Kommer I? Det er godt. Ja. Hej, dreng. Lige for I kommer med i billedet også. Godt. Nå, I to. Skal I med ind? Så er vi på vej ind. Ja. Søde heste. Jeg sagde sådan set aldrig, at vi var kommet i stalden. Men det er vi. Sjovt nok. Hvis at man ikke lige havde gættet det. Nu er vi på vej over. Nu skal jeg lige koncentrere mig herover vejen. Så er hestene kommet over i 2 bokse, og jeg er lige ved at fylde vand op til dem, så de kan få noget drik, mens de er inde. Okay, heste? Ja. Og I kunne er lidt utålmodige, så jeg må heller lige få noget der vand, og så skal jeg ellers lave noget. Vil du gerne ud her, Hercules? Du skal også ud og gå og striles. Jeg tror først, de begge to skal flueskrig på, for jeg er lidt generet af fluerne. Godt, dreng. Ja. Ja. Jeg vil lige fylde det her vand op til dem. Se det. Så har min søde heste fået mad og vand. De kan klare sig lidt. Så ja. Nu kan de stå herinde i kulden og nyde det lidt. Der er seriøst varmt udenfor. Der er 27 grader udenfor lige nu. Det er varmt. Det er langt over min max. Det vil jeg gerne lige have lov at sige. Så lige nu skal de ikke lave så meget. Ingen af dem. Inden jeg lige gør alt muligt andet, så skal jeg lige have farvet her, for jeg svinede lidt, der lige gav mad. Så det fikser vi lige hurtigt. Så denne. Så smukt her igen. Det er heste. Ja, det var godt, det gør. Okay. Blander vi lige foder her. Så jeg lader det lige over i sengen her. Det er Ekus. Jeg kunne ikke se, men jeg hældte lige halvdelen af Ekus ud. Halvdelen af måske så meget salt, men jeg hældte lige noget Ekus ud. Så det er godt. Så har vi Ekus og Hercules. Så mens hestene lige spiser, så spiser jeg også lige lidt. Inden at jeg giver Hercules iskemælk på. Og kan så dem i 10 minutter. Og så tager jeg ham ud på strilpladsen i Strilham. Og lader ham stå med noget varme. I 10 minutter så skal han kold, varm, kold, varm, kold og så videre. I så lang tid, som jeg lige gider. Så
ja, det er lige hvad der skal ske nu. Nu vil jeg lige spise mad. Så ja. Jeg har lige været rigtig dårlig til at filme, så jeg har givet Hercules koldt varm med sit ben, så nu står han lige med varm nu. Jeg har lige taget den her isgamage ting af ham. Så nu står han lige med varme, det skal han stå med 10 minutter. Han står sådan 10-10 med koldt varm. Og jeg har lige haft ham ude og strile, så han er rigtig fint. Og det var han rigtig sød til. Det var dejligt. Jeg står lige og blander med mosh til begge heste. Meget spændende. Så medicin op til Hercules, for han får smertestillende på grund af hans svage ben. Så jeg var lige sådan lidt fornøjet. Jeg kan ikke finde, at jeg skulle lukke den her lidt kedeligt. Sådan der, det er cool. Så. Det ser jeg ikke. Jeg føler mig meget proof lige nu. Jeg sådan lige står her med min medicin og lige hiver det ud. Så skal det bare lige se det puff lige om lidt. Kom så. Puff. Sådan der. Det var en meget stor puff. Så kan vi lige se. Nu bliver det skålet ud. Jeg vil se, hvad jeg skal lave, når jeg filmer. Så. Ja, det skal jeg bare lukke den her. Det kan jeg da trods alt finde ud af. At putte låg på. Så har han fået smertestillende. Så han har ondt i benet. Skide godt. Så nu vender jeg lige kameraet. Sådan. Så var vi lige rundt her. Let dig. Jeg skal lige huske at filme. Jeg kiggede lige sådan, du ved, in real life. Så kiggede jeg lige, og så glemte jeg lige at filme samtidig. Ja, så er der vand og medicin. Så vand og småt godt rundt i det. Så nu vil jeg lige ud på banen og se, hvad jeg laver derude. Fordi de er rødlærer, så de laver et eller andet spændende. Så, og så kan det lige få lov til at stå. Altså, på et eller andet tidspunkt ringer min alarm. Så skal jeg have noget. Lige tage lige rejse på så. Lige nu, der vandrer jeg lidt igennem frem og tilbage mellem stallen og ridebanen, fordi at der er sådan noget foredrag her lige løse i forbindelse med ridlæreren og ridebanen, som jeg lige ser lidt med på, og samtidig med at jeg har i gang med at få det der kold varme hver 10 minutter, hver gang hver ude 10 minutter. Men nu har jeg lige taget isen af ham, så nu er han færdig. Så nu vil jeg bare lige sidde på banen og se det her. Så jeg har lige fået hestene, givet dem lidt med.
Og nu sidder jeg herinde i sadelrummet og skal til at få noget mad. Også selv. Jeg er lidt træt på grund af varmen. Der er virkelig varmt. Og jeg har lange hvide bukser på. Så det er alt for varmt. Men ja, jeg skal lige tage noget mad. Og så håber jeg på, at det er lidt køligere. Bare en lille smule. Så har Eko lige fået rygsvand på, så kan hun lige stå lidt med det. Nu vil jeg lige hente et hovedtøj, som hun skal prøve. Så ja. Jeg vil bare lige undgå meget. Hun ser meget sur ud på billedet. Tænk over, hvordan jeg gjorde det der. Men i hvert fald et stykke træt pony med et hovedtag på. Ja, det ser pænt ud til dig. Det synes jeg er. Der er sket lidt meget siden, at jeg sidst filmede. Jeg blev lige hivet lidt med i ridelejr ting, hvilket var virkelig hyggeligt og super sjovt. Og jeg fik lige en god skyller af Camilla, så jeg er dejlig på. Det er rigtig dejligt. Nu har jeg lige sat mig over på folden til hestene. Eko går dernede. Her kunne jeg lige op og tage noget drik. Så jeg har pakket mig ind i et tæppe, og vil bare lige sidde her og være lidt sammen med dem og hygge mig med dem. Nu er Eko på vej. Men det er hende. Hun er dernede.
Nu så går hun selvfølgelig i et træ. Der kommer Hercules også. Hun skulle bare lige have noget at drikke. Så kommer de lige så stille. Sidder under et træ. Det er rigtig hyggeligt. Hercules sidder og kigger. Han sidder ikke, han står. Så, ja. Jeg mangler stadig lige at få modeboks. Men ellers så er jeg godt færdig for i dag. Jeg skal bare hjem senere, så skal jeg pakke. Jeg skal ud og sejle i morgen med en veninde. Og væk i 3 dage, hvor Camilla passer hestene. Det er rigtig dejligt. Så nu vil jeg bare sidde her og nyde lidt. Livet lidt. For tiden med min heste. Nå, er det sød, så kigger. Ja. Står der og kigger. Nu kommer. Og ikke hun spiser græs. Det er hyggeligt. Og jeg prøver at lade være med at blive spist i myg. Men i hvert fald så tak fordi I så med på den her video. Jeg håber at det ikke har været alt for kedeligt med mig der glemmer at filme hver andet minut. Så ja. Skal vi ikke bare konstatere at jeg ikke er så god til at være YouTuber endnu. Jeg er virkelig dårlig til at huske at filme. Men i hvert fald så ses vi i min næste video, hvor jeg forhåbentlig er lidt bedre til at filme, end jeg har været den her gang. Så i hvert fald, vi ses!